Køge. Og der holdt vi til en helt lidt år, hvor vi restaurerede noget af det meget materiale, vi efterhånden har fået samlet sammen. Det var dog således, at stifteren Erik Østergaard, som bærer nu er død, han havde etableret køkken nede på Hårlev Kro, og der havde han allerede på det tidspunkt erhvervet to vogne fra Østsjællandske Jernbane, men disse vogne stammede fra Horsens Vestbaner, hvor Østsjællandske Jernbane havde købt den i 1962 til erstatning for nogle andre vogne, som Østsjællandske Jernbane de skulle afhænge. Det var så en af de to vogne, det var en kop.